Vi har fået en sætning. C2 lige med A2 plus B2. Hvad bruger man den til? Man bruger den til at udregne længden af en ukendt side i en retvinklet trekant, når man kender længden af de to andre sider. Spændende, men er du sikker på, at det er rigtigt? Ja, og jeg kan sagtens bevise det for dig. Lad os starte med at tegne en vilkårlig retvinklet trekant. Den har sidelængderne A, B og C. A og B er kateterne, og C er hypotenosen. Ud fra den første retvinklede trekant tegner vi tre lige store retvinklede trekanter, som det sammen danner et kvadrat med sidelængden A plus B. Vi har nu også tegnet en indre ligesidet firkant med sidelængden C. Den indre ligesidede firkant er et kvadrat. Det er de to ikke-rette vinkler i trekanten sammen er 180 minus 90 grader, hvilket giver 90 grader. Her har vi antaget en trekants vinkelsum til sammen er 180 grader, hvilket så betyder, at den indre firkants vinkler er 180 minus 90 grader, hvilket giver 90 grader. Her har vi så antaget, at den lige vinkel er 180 grader. Så nu har vi et kvadrat med sidelængden C. Vi udregner nu arealet af kvadratet, som ses her. Her har vi antaget, at parentes led 1 plus led 2, parentes slut, i anden giver led 1 i anden plus led 2 i anden plus 2 gange led 1 gange led 2. Og det er ellers beviset for C2 lige med A2 plus B2.